Placer din håndryg i underlaget nu. Fingrene peger ind mod knæene. Her, stræk albuerne og se om du kan vende albuefugen her fremad. Så det vil sige, at hvis du bøjer i albuen, og du ikke har dem fremad, så vil de gå den vej, men du vil gerne prøve at se, om du kan rotere den her vej. Eventuelt så kan du lægge din hånd på og hjælpe til med at få albuen den der vej frem. Til at starte med kan det faktisk være en god bevægelse bare at stå og mobilisere i sådan en rotation her, for at få åbnet op i underarmen. Når du har det, så kan du rotere fremad, og så stille og roligt rock frem og tilbage i det her stræk. Hvis det er for meget her, for meget belastning, hvis du får stram i dit håndled og underarm, så tager du hænderne længere tilbage mod knæene og prøver her at se, om du kan komme tilbage herfra. Se, om du kan strække albuerne. Se, om du kan rotere den her vej, så din albue kommer til at pege bagud. Og så arbejder du her i den her position med at rokke frem og tilbage.